Velkommen til Masterclass om, hvordan du skaber ekstraordinær succes. Jeg hedder Christiane Møgengragt, og jeg vil være din vært her den næste lille times tid. Jeg vil invitere dig til at have papir og blyant klar, fordi undervejs vil der være ting, som du vil have stor glæde af at skrive ned. Og ville det ikke være fantastisk, hvis du kunne skabe præcis de succeser, som du drømmer om, som du ønsker? Og at du vidste, hvordan du kunne skabe endnu bedre resultater i dine personlige ambitioner, uden at gøre andet end at aktivere noget i dig, en ressource i dig selv. Min intention for i dag, det er, at du forstår nøjagtigt de ultimative mentale faktorer, der accelererer din tilfredshed og succes i dine resultater, i din livsbalance, både professionelt og personligt. Du kommer også til at møde Annelise, Jens og Oliver, som alle tre har implementeret principperne for at være ustoppelig. Og du vil se, hvordan at de nu har oplevet mere succes end nogensinde før. Forskere siger, at vi bruger cirka kun 10% af vores hjernekapacitet. Så forestil dig, hvis du nu udvider din mentale kapacitet med bare 1%, 2%, måske 5%. Hvilken forskel vil det ikke gøre for dig? Hvilket potentiale vil det ikke give dig adgang til? Hvor vil du kunne maksimere? Følg med, måske det er netop det, du lærer her i dag. Se, den her masterclass, den er til dig, der gerne vil lære, hvordan du skaber endnu mere succes i en specifik del af dit liv. Du skal også være klar til at arbejde med nogle ting. Du er også måske klar over, at det her det handler i høj grad om, hvordan du arbejder med din bevidsthed. Du kan sådan set starte nu, og når vi er færdige så med den her masterclass, så vil du kunne se præcis, hvad det er, at du kan blive i stand til at gøre. Og er der bare én ting her, som taler til dig, så vil jeg til allersidst invitere dig til en strategisamtale med mig, sådan så vi kan se på, hvordan kan vi egentlig maksimere dit potentiale. Jeg kan til gengæld ikke love dig et quick fix. Hvis vi skal skabe en forandring i vores liv, så kræver det en indsats. Det kræver den rette indsats. Og det er faktisk her, hvor der er utrolig mange mennesker, der tager fejl. Fordi de kommer nemlig til at gøre de ting, som ikke virker godt nok. Og før jeg nu kaster mig ud i at fortælle dig, at det eneste du behøver at gøre, for der er masser, du kan gøre, så vil jeg lige komme med en advarsel. Det, som jeg præsenterer dig for nu, det vil for nogle mennesker være svært. Det vil virke abstrakt. Fordi det vender rigtig meget af det, som vi allerede har lært på hovedet. Og så vil dit sind, så vil det måske være sådan nogle tanker, der siger, det kan ikke lyde rigtigt. Men jeg ved også, at du er her for at accelerere dine resultater, din læring, og måske også gøre noget i dit liv fuldstændig ekstraordinært. Så derfor vil jeg kaste mod i det. Og det du får her, det er altså tre strategier, der handler om det, der hedder neuroprogrammering, der giver dig mental styrke. Det bryder grænser for, hvad du troede, der var muligt, og gør dig i stand til at skabe succes med vilje. Det er også noget med, hvordan du og jeg kan optimere vores hjernes ønsker om forudsigelighed til rent faktisk at bidrage til at skabe den succes. Du vil også opleve at forstå nogle årsager til, hvorfor der er nogen, der lykkes, og andre, der ikke gør. Og hvordan du kan gøre vanskeligheder til din vinding. Og hvem er jeg? Hvorfor sidder jeg her og taler om det her? Jeg er selvstændig konsulent og coach. Jeg har bygget virksomheder op. Jeg har købt virksomheder. Jeg har solgt virksomheder. Før jeg blev selvstændig, der var jeg det, der hedder HR Business Partner hos den danske virksomhed Coloplast. Jeg har en lang erfaring i lederskab og i at være coach, mentor, rådgiver. Jeg brænder for at hjælpe andre mennesker med at udløse deres potentiale, med at se mennesker vokse på et personligt plan, på et professionelt plan, og opleve, hvordan det, når vi finder ud af, at vi faktisk kan overgå os selv, giver sådan en uovertruffen livskvalitet. Det er simpelthen min mission, fordi jeg tror på, at vi kan meget mere, end vi egentlig går og tror. Og jeg ved, at vi i virkeligheden er ganske ustoppelige i vores ønske om at vokse som mennesker. Vokse som
individer på et både et mentalt og fysisk plan, fordi hvis ikke det var sådan, så sad vi stadig i en hule. Og rent privat, der er jeg gift for anden gang med min mand Jens. Tilsammen har vi 4 skønne børn, de er jo store efterhånden. Og så er jeg fuldstændig begejstret med vin. Jeg har tidligere arbejdet også som vinimportør. Jeg er vild med at spille golf, og så er jeg altså vild med at forske i at optimere de kompetencer, det menneskelige selv i virkeligheden indeholder. Og det har faktisk længe optaget mig, hvorfor vi mennesker, vi gør, som vi gør. Ikke mindst, når det, vi gør, det bliver kontraproduktivt i forhold til der, hvor vi gerne vil hen. Og jeg har opdaget, at jeg har faktisk oplevet helt utrolig mange forhindringer i mit liv. Personligt har jeg været igennem nogle store kriser og sorger. Dels har jeg en bror, der i 2009 fik nogle hjerneblødninger, der gjorde, at han nu er permanent skadet. Og aldrig bliver den samme person, som han engang var. Jeg har oplevet, at min søster efter et langt sygdomsforløb døde af kræft i 2018. Jeg har været igennem skilsmisse, jeg har været igennem stress, jeg har været igennem svær sygdom selv. Og jeg har brugt rigtig meget energi på at bekymre mig, være vred, irriteret og på at give omstændighederne omkring mig skylden for, at jeg ikke fik indfriet mine drømme. Og så har jeg lært at knokle. Jeg har lært at arbejde rigtig hårdt, og det har taget mig mere end 40 år at indse, at det faktisk var den forkerte indsats, jeg gjorde. For det der med at knokle hårdt, det er faktisk lidt af en myte. Prøv at forestille dig eller tænk på de minearbejdere, som virkelig knokler hårdt i en kulmine. De er som regel sjældent hverken rige eller lykkelige. Så det jeg har lært gennem mine personlige erfaringer, og gennem den uddannelse og den nysgerrighed, jeg har haft på at forske og researche i det menneskelige sind, det er den største forhindring, vi møder i vores liv. Den kommer her indefra. Og sandsynligheden for, at siden du er med her, at du er en selvstændig ejerleder eller leder, er ret stor. Måske er noget af det, som du drømmer om, det kunne være at udvide din virksomhed. Det kunne være at tjene flere penge. Det kan være, at den investering, der skal til, den afholder du dig fra. Det kan være, at du kommer til at fortabe dig i hverdagspraktikaliteter, frem for at tænke store og handle på store visioner. Det kan også være, at du oplever, at det kan være svært at tage nogle af de lidt svære samtaler om bedre performance eller trivsel blandt medarbejdere og kolleger, som du måske endda kender alt for godt, så det kommer for lidt for tæt på. Måske har du et ønske om en forfremmelse, men du holder dig tilbage med at være insisterende eller bare bede om det i frygt for at få et nej eller i håbet om, at du måske bliver opdaget. Måske ønsker du at vise dig selv, at du virkelig kan præstere, men afholder dig for at opsøge de muligheder, der rent faktisk giver dig den succes i frygten for at få fiasko. Og faktisk så viser min research, at vores frygt for at få et nej, en afvisning, at lave en fejl, den koster sindssygt meget på succeskontoen. Fordi, og det er jeg sikker på, at du allerede godt ved, du kan kun skabe succes, når du er parat til at fejle. Ellers så bliver vi i vores comfort zone, vi bliver i vores vante neuroprogrammering, det skal jeg nok sige noget mere om senere, og du kan knokle dig ud af, og alligevel aldrig få de resultater, den succes og den følelse af at lykkes, som du i virkeligheden drømmer. Så, hvis du for alvor gerne vil tage livtag med det, jeg kalder din ubevidste selvsabotør, så handler det aldrig nogensinde om andre mennesker. Det handler aldrig om de omgivelser, du har. Det handler om de omstændigheder. Men det handler om din egen neuroprogrammering. Følg med, så skal jeg nok vise dig det. Se, det der jo optog mig, og stadig optager mig, det er, hvordan vi kommer til at stå i vejen for os selv. Hvad er det, der gør, at en Wozniacki kommer til tops, mens andre dygtige, dygtige tennisspillere, måske ligger nummer 100 på ranglisten. De er begge to dygtige til tennis. Og hvad er det, der gør forskel med de to? Og hvorfor kan Caroline Wozniacki ikke holde kadancen, der gik galt i hendes kærlighedsforhold med Rory McIlroy, det var i 2017, og jeg kan øvrigt afsløre, han ligger også i toppen af ranglisten på golf, og det gik også galt for ham dengang. Det er jo ikke, fordi de hverken kunne spille tennis eller golf længere. Nej, svaret ligger i virkeligheden et helt andet sted. Og faktum er, at vi er ret ekstraordinære skabninger.
Vi drives instinktivt af at gøre det endnu bedre, af at udvikle os, at forbedre noget, at skabe forandring. Prøv at tænk på brødrene Wright, der udviklede flyvemaskinen, som i øvrigt grangivel er blevet kaldt sindssyge, dengang de gik og tænkte på det og tegnede på det. Tænk på dengang, du lærte at cykle. Jeg gætter på, at til at starte med, der kunne du da ikke holde balancen, eller finde ud af at både holde på styret og holde retningen, balancen og trædepedalerne samtidig. Men vi blev ved. Du gjorde, jeg gjorde, vi har jo lært at cykle, ikke sandt? Hvis vi nu var sådan nogen, der ikke ønskede udvikling, så var vi givet op for længe siden. Og jeg ved, at du ved, at du er god til det, du gør. Og derfor, så er det, at jeg inviterer dig til at se på, hvad der i virkeligheden gør forskellen fra, hvor du er nu, til der, hvor du gerne vil hen. Jeg arbejder rigtig meget med det her, og der er udviklet en metode, der gør, at du også kan bryde dine mentale grænser for, hvad der er muligt for dig, og føle dig som en ekstraordinær succes. Og et helt menneske på én og samme gang. Og de her metoder, de er altså dybt effektive, og når man anvender dem korrekt, så virker det både for den professionelle atlet, det virker i karrieren, og det virker i den grad også i dit privatliv. Og det vil du opleve, når du begynder at følge med her og bruge det, du lærer. Og det er også sådan, at mentale kompetencer, de kræver faktisk noget træning. Det er jeg sikker på, at du godt ved, fordi alt det, du kan, alle dine skills og kompetencer, det må du heller ikke fået uden at opbygge en eller anden form for træning. Og det vender vi lige tilbage til. Se, der er noget, nogle fejl, som vi mennesker vi kommer til at begå. Og så er det, at vi er meget tæt på det, jeg kalder selvsabotage. Vi kommer simpelthen til at spænde ben for os selv. Det er jo slet ikke sikkert, at du begår nogen af dem her. Men jeg synes alligevel, at jeg lige vil ridse op, hvad det er for nogle fejl, jeg virkelig, virkelig vil invitere dig til at stoppe med at begå nu, med at undgå. Og det er i virkeligheden, stop med at lade dig irritere, lade dig begrænse af det, som du måske indtil nu har set som vanskeligheder og konflikter. Der ligger nemlig et fantastisk potentiale i dem. Der er også noget, en af de fejl, vi begår, det er, at vi kommer til at fokusere på de forkerte succesparametre. Det vil sige, at vi måler ganske enkelt vores succes på det forkerte, og på den måde så løber vi ind i fiasko på fiasko, eller skuffelse på skuffelse, i stedet for at bruge den positive energi, der vil ligge i rent faktisk at opleve vores succeser. De fleste mennesker, de lader deres omstændigheder, deres omgivelser, definere deres succeser, deres muligheder, deres humør. Der er mange, der anskuer problemerne fra den forkerte vinkel, og det gør, de aldrig nogensinde får det potentiale ud af netop de problemer, som der rent faktisk ligger. Og endelig så er der ufattelig mange mennesker, der går rundt i de forkerte neuro, og har de forkerte neurostrategier. De sidder fast i noget, der ubevidst bremser dem, og i virkeligheden så ender de faktisk med at spilde deres liv. Og det vil jeg selvfølgelig invitere dig til at lade være med. Og gennem min research i det menneskelige sind omkring præstation, livsglæde, energi, succes, så har jeg udviklet det, jeg kalder 7 succeselementer. Og når du lærer dem, så vil du opdage, hvor nemt du kan simpelthen tappe ind i dine egne ekstraordinære ressourcer og blive ustoppelig i at opnå din drøm og dit ønske. Du vil formentlig endda opleve, at du har styrker og ressourcer, der langt overgår det, du havde forestillet dig var muligt for dig. Og det er altså de her 7 elementer i ny neuroprogrammering, som jeg underviser i. Det handler om, hvordan du optimerer din hjernekapacitet. Hvordan du åbner for egenskaber og potentiale, som endnu ikke er forløst. Og det mest fantastiske er, at det faktisk kan bruges i alle livsområder. Og det kræver ingen anden rekvisit end dig selv. Så du er faktisk allerede begyndt at bruge det øjeblik, om et øjeblik, når jeg begynder at vise dig noget af det. Og jeg ved også, at du vil blive afsindigt begejstret. Så begejstret, at du forhåbentlig slet ikke har lyst til at lade være. Og hvordan ved jeg det? Det er fordi, at jeg gang på gang har set, hvordan mennesker oplever, at verden og deres eget potentiale udfolder sig eksponentielt og vokser og smitter som en anden gylden spiral, der bare bliver ved og ved og ved. Og selvom altså, du kan bruge det her faktisk i alle dele af dit liv, så synes jeg, at man skal starte med et udvalgt område. Det kan være, at du er leder og gerne vil bruge det til at bruge mindre negativ energi på konfliktsituationer.
frigøre energi til mere produktivitet, til medarbejdertrivsel, arbejdsglæde, eller der er nogle relationer i dit liv, som du bruger utrolig meget negativ energi på. Eller måske er der et konkret mål, du gerne vil opnå, for eksempel i din sport, eller din karriere, i din virksomhed. Fordi det smukke er, når du mestrer det her i et område af dit liv, så smitter det automatisk af på resten af dit liv. Fordi både du og jeg, vi er jo hele mennesker, ikke sandt? Nå, nu vil jeg bede dig gøre noget, som kun cirka 5% gør. Ja, om et øjeblik. Jeg vil godt tænke mig faktisk, ikke om et øjeblik, men nu, at du bruger et øjeblik på at formulere, hvad du gerne vil have som mål. Måske ved du det allerede, måske skal du bruge et øjeblik på det. Du kan eventuelt stoppe den her optagelse og lige skrive det ned. Jeg vil nemlig rigtig gerne have, at du skriver det ned. Og hvorfor det? Det er fordi, der er mange, der tænker på et mål, de har en eller anden tanke om det, det bliver lidt abstrakt. Man har lavet undersøgelser, der viser, at mennesker, der skriver deres mål og ønsker og drømme ned i specifikke detaljer, som om de allerede havde dem, de kommer faktisk med langt større sandsynlighed i mål. Så hvor vil du gerne hen? Hvad skal der ske, for at du kan føle dig som en succes? Hvad er dit mål? Hvad er din drøm? Og du må gerne drømme stort. Jeg er her, fordi jeg ved, at mennesket indeholder langt flere ressourcer og styrker, end vi faktisk selv ved. Og gang på gang, jeg ved, har både du og jeg overgået os selv. Så bare kom med det. Et stort, fantastisk, skønt, vidunderligt mål eller ønske. Måske noget, du har drømt om længe. Måske noget, der lige popper op i hovedet på dig nu. Måske det er karrieremål. Måske det er noget andet. Måske det er at opleve verden. Med andre ord, hvad kunne du tænke dig? Ja, og det må godt lade som om det er en gave ud. Det er helt jo. Men det allervigtigste er, skriv det nu ned. Og det her mål. Hvor brændende ønsker du dig det, du lige har skrevet ned? Hvis vi nu så på en skala fra 1 til 10, hvor 1 er slet ikke, og 10 er, det ønsker, det, altså det er på toppen af din ønskeliste. Så, og hvis det ikke ligger over 5, det ønskemål, du har, så vil jeg simpelthen anbefale dig at finde et andet. Et, der motiverer dig. Et, der bringer dig glæde. Et, der gør dig glad. Et, der kan give dig spænding. Et, der giver dig bare tanken om det, gør dig særlig begejstret. Så bare lige mærke efter, hvor brændende ønsker du dig det mål. Og igen, du kan stoppe den her optagelse, du kan pause den, og så kan du lige skrive ned. Så, nu antager jeg, du har noget, som du virkelig brændende ønsker dig. Du virkelig godt kunne tænke dig. Det skulle allerhelst ligge på en 8, 9 eller 10. Godt. Så gå med mig lige nu. Nu vil jeg bede dig forestille dig, at du er i mål. Nogle gange kan det hjælpe at lukke øjnene, når man skal forestille sig det. Fordi så lukker vi nogle sanser ud. Bare forestil dig, at du er i mål. Du har fået indfriet dit ønske til en stort 10'er. Hurra. Fedt. Fantastisk. Du er en succes. Det føles fantastisk. Forestil dig altså, at du har opnået den ultimative succes. Bare mærk det. Bare mærk, hvad der sker i din krop. Det kan være, det hjælper for dig at forestille dig det for dit indre øjenlåg og se det for dig. Det kan være, der er nogle lyde, der er koblet op på den her følelse af succes. Eller en duft, eller en smag. Og så bare læg mærke til, hvor i kroppen du mærker, at det her, at du er en succes. Hvordan føles det i kroppen? Hvorhen mærker du det? Sanser du det i din krop? Og er det en strammende følelse, eller er det en udvidende følelse? Bare læg mærke til, hvor fedt det føles. Bare læg mærke til den tilstand i din krop, i dit sind, som det her skaber. Forestilling om, nu er du i mål.
Og så forestil dig også, hvad du bliver i stand til, når du er i mål. Hvad bliver du mere i stand til? Hvad vil du blive ekstra god til at opnå? Måske tjener du flere penge, som du kan bruge til noget fantastisk. Måske er det æren og stoltheden af at være i toppen af ranglisten. Måske er det noget, der betyder noget for din karriere. Måske er det noget, der påvirker mange andre mennesker i en positiv retning. Du gør noget godt for andre. Måske oplever du, at det smitter positivt af på dit familieliv og din partner, intimiteten, nærheden, sexen. Måske har du en drøm om at blive professionel musiker, rejse rundt. Og når den drøm er indfriet, hvad vil det betyde for dig, for dine muligheder, din selvfølelse, din ressource, dit overskud, din livsglæde? Bare læg mærke til, hvordan det påvirker dig i positiv retning, at forestille dig nu, at du rent faktisk har indfriet det mål. Det er ret fedt, ikke? Så nu kunne jeg jo så spørge dig, hvor langt er du med det i dag? Hvis vi lige kigger på i dag. Hvor langt er du med at føle dig som en ultimativ succes, som du ønsker? Det mål, du lige har formuleret. Og hvis du allerede er i mål med det, så vil jeg simpelthen igen sige, stop den her optagelse, og så gå ind og forestil dig noget, der er federe, bedre, større og mere fantastisk for dig. Noget, der giver dig endnu mere begejstring og glæde. Måske endda noget, der føles helt ublut. Hvor er du hen i dag i forhold til at føle dig ekstraordinært stolt af dig selv helt ind i knoglen? Måske er du i tvivl om, du kan. Måske er du forvirret om, hvad der er det rigtige, for der er så mange muligheder. Men bare rolig. Når vi er færdige her i dag, så vil du opleve langt større klarhed med, hvad du kan gøre. Så lad os lige vende tilbage til den fede fornemmelse af, hvordan det vil have det, hvordan det vil være, hvordan det vil føles helt ind i maven og knoglerne. Stolthed, begejstring, glæde, ro. Det er ret skønt, ikke? Og jeg ved, at du også ved, at for at skabe noget nyt, så må du gøre noget anderledes, end du har gjort indtil nu. Ikke sandt? Hvad sker der, hvis du ikke gør? Måske har du allerede spurgt dig selv, hvorfor det ikke er lykkedes for dig endnu. Og det kan du faktisk spørge om længe, og du ved hvorfor. Det er nemlig vigtigt, at vi stiller de rette spørgsmål. Og det gør vi blandt andet gennem vores neuroprogrammering. Og lige om lidt, så lærer jeg dig tre gyldne leveregler, tre gyldne neurostrategier, som jeg på det kraftigste anbefaler, at du begynder på allerede nu. Og det kan være, at der er et par stykker, du tænker, det har jeg da hørt før. Og fedt, fordi så er du allerede foran. Min erfaring er, og tro mig, jeg har også gjort det her, det er, at de fleste måske godt kender til det, hvad er det, vi bør gøre, vi skal gøre. Men selvom de kan gentage det, og de kan tænke det, de har måske læst en bog om det, set en masterclass om det, så er det, der i virkeligheden skiller foran fra bukken, det er jo faktisk dem, der rent faktisk tager det og implementerer det. Og det er måske kun 10-20-30% af dem, der rent faktisk lærer noget. Så nu vil jeg simpelthen lære dig noget helt fundamentalt for at tage dit succesniveau til nye højder. Det er en grundforudsætning, som er helt ekstremt overset. Faktisk er det sådan, at du er en supercomputer. Vi mennesker har jo i lang tid forsøgt at kopiere vores egen hjerne, både med computer, med kunstig intelligens osv. Det er indtil videre ikke helt lykkedes at overgå den hjerne, den computer, vi ved at se rundt med herinde. Ligesom en computer, så har du en programmering. Jeg har en, alle mennesker har en. Og output kan aldrig nogensinde overstige
input. På engelsk så siger man faktisk GIGO, garbage in, garbage out. Og det betyder kort sagt, at det du opnår her i livet, det er simpelthen betinget af din neuroprogrammering. Så lige om lidt, så vil jeg vise nogle eksempler på noget, der kan bremse dig, men også noget, der giver dig ekstraordinær succes. Vi får altså de resultater, som vi er programmeret til. Men lad os lige starte med at blive enige om, at din hjerne styrer alt. Dine bevægelser, tale, sanser, tanker, følelser, adfærd, den lille øvelse, vi lige har været igennem, vores hår, der vokser, vores organer, der virker, mave-tarmsystem, celler, der reproducerer sig selv, osv. osv. Og faktisk er det sådan, at vores hjerne aldrig sover. Det kan godt være, du sover, dit bevidste sind sover, men dit ubevidste sind, som faktisk styrer alle vores automatiske funktioner i kroppen, sover aldrig. Og uden at komme ind på den store neurovidenskabelige afhandling, så skal du vide, at vi har tre nervesystemer. Vi har det, der hedder det autonome nervesystem, også kaldet reptilhjernen. Den sidder helt herinde bag i midten af hovedet, meget, meget godt beskyttet. Det svarer til vores motherboard. Der er simpelthen, og reptilhjernens fornemmeste opgave, det er overlevelse og med et vist element af velbehag. Man kan også kalde det beskyttelse og belønning. Så har vi det, der hedder vores pattedyrshjerne, eller det limbiske system, som står for alle vores følelser, vores emotionelle del, vores tilknytning til andre mennesker og vores mulighed for at anskue tingene med tillid, mistillid, positivt og negativt. Disse to, som er, altså det er simpelthen vores hovedmotor, de arbejder under bevidsthedsniveau. Så har vi vores tredje nervesystem, som er det, vi udvikler senest. Det er præfrontal cortex, der sidder her. Og det er altså den egenskab, det er den del af nervesystemet, der giver os mennesker muligheden for at forestille os ting, at tale i øvrigt, at reflektere, analysere, fremtidsskrive, bekymre os, osv., osv., osv. Så alt det, der er meget, din bevidste tankeaktivitet ligger altså heroppe, mens du skal forestille dig, at det andet, det ligger under bevidsthedsniveau. Og allerede det øjeblik, vi bliver befødt, der færdigformes vores autonome nervesystem, derefter færdigformes vores limbiske nervesystem, altså de to i ubevidste sind, og det er først i vores tredje leveår, at vores reflekterende hjerne færdigudvikles. Så det, der sker, det er, at vi meget, meget tidligt i livet, helt på det ubevidste plan, suger til os og lærer en hel masse om, hvordan det er at være menneske, hvordan det er, du lærer, hvordan det er at være dig, jeg lærer, hvordan det er at være mig, og det er betinget af vores forældre og i øvrigt alle de andre mennesker, vi omgiver os med, kulturen, normen osv. osv. Og derfor foregår der en frygtelig masse neuroprogrammering, vi er fuldstændig ubevidste omkring. Det gør der i en stor del af vores liv i det hele taget, men det er de første år, der er vi særlig modtagelige over for alt muligt. Se, nu er du så i mellemtiden blevet voksen, og det jeg kunne spørge dig om, det var jo kort sagt, hvordan vil du i virkeligheden være programmeret? Fordi, som jeg sagde før, vores output er i virkeligheden defineret af vores input. Så vil vi programmere os selv til at udløse potentialet, eller vil du være programmeret til at holde dig selv tilbage? Og måske endda nogle gange ikke engang vide, hvorfor. Fordi med den her fødselsgave, den der supercomputer, vi går rundt med, så er det fuldstændig ligesom en computer. Den kan optimeres igen og igen og igen. Og nu har jeg det her, det billede af et isbjerg, og det viser selvfølgelig, fordi den øverste del over vandet, det er det, der repræsenterer vores bevidste sind. Det er det, vi faktisk kan se. Det er det, vi er bevidst om. Men nedenunder, det der sørger for, hvilken retning vi driver i, det er vores ubevidste sind. Og ligesom et isbjerg, så udgør den en langt større del af vores bevidste sind. Og de fleste mennesker, det er så ikke dig lige om lidt, er totalt uvidende om, hvor stor en andel af hele vores liv, der styrer af vores ubevidste, altså usete sind. Så det er altså vores ubevidste, der driver, om vi i virkeligheden kommer i mål med vores resultater eller ej.
Så hvis vi i højere grad vil styre vores resultater og skabe succes med vilje, så skal vi altså gøre os mere bevidste om alt det, der vi endnu ikke har opdaget om os selv. Du skal altså gøre dig mere bevidst om alt det, du endnu ikke har opdaget om dig selv. Man har lavet en masse undersøgelser omkring det her med det bevidste og det ubevidste sind, og blandt andet i Max Planck Instituttet, der har man fundet ud af, at vores ubevidste sind tager beslutninger for os op til, og hold nu fast, 7 sekunder. Før hvor vi med vores bevidste sind tager den samme beslutning. Man arbejder inden for hjernevidenskab med det, man kalder hjernesystem 1 og 2, utrolig videnskabelige betegnelser. Men altså, det handler i virkeligheden om, at hjernesystem 1, det er i høj grad drevet af vores ubevidsthed. Det er alle vores automatreaktioner. Det er vores vaner. Det er ting, vi har gentaget så mange gange, så vi tænker ikke længere over, at vi gør det. Og det her hjernesystem 1, der er der altså lagret vaner, mønstre og bevisninger fra et helt liv. Og det optager, der vi er i hjernesystem 1, cirka et sted mellem 80-90% af tiden. Man bruger ikke noget energi i hjernesystem 1, og derfor er det skide smart, fordi på den måde optimerer vores hjerne. Nu skal du igen tænke tilbage til urmennesket. Hjernen er optimeret til at overleve. Så derfor er hjernen interesseret i at konservere energi. Den er interesseret i, at så meget som muligt kommer over på nogle automatreaktioner, nogle faste mønstre, noget vi ikke skal bruge energi på. Og man mener altså, at vores kapacitet er kun at være et sted, mellem 10-15-20% i det, der hedder hjernesystem 2, hvor vi i modsætning til hjernesystem 1, rent faktisk koncentrerer os, lærer nyt, bruger vores hjerne aktivt og forbruger energi. Og vi har simpelthen ikke kompetencerne nødvendigvis, før man har oparbejdet dem, til at være længere tid i hjernesystem 2. Så du kan godt høre allerede nu, at vi har noget, hvor vi kan koncentrere os og lære nyt og gøre tingene anderledes, men vi har også tendens til i høj grad at falde tilbage til nogle vante mønstre og vaner og hvad vi altid har gjort, det man kunne kalde vores comfort zone. Vil I vide noget andet omkring hjernen, og det er, at vi faktisk, hvis vi tror nok på noget, så bliver det en virkelighed. Det ved vi for eksempel fra kliniske forsøg med det, der hedder placebo-medicin. Du kender det godt, du har hørt om det. Det her med, at man laver nogle kliniske forsøg, og nogen får medicin med aktive stoffer i, og andre får nogle piller, der er lavet af mel og vand. Men alligevel er de mennesker, der får placebo-medicinen, har man simpelthen en indikation af, at i rigtig mange kliniske forsøg, at selv dem, der får placebo, i en eller anden grad mærker en forbedring. Vi får altså det, vi søger bevis for. Vi kan simpelthen overtale os selv til, at tingene sker. Så vores ubevidste sind har en ekstrem stor faktor på os. Vores ubevidste sind, den arbejder meget i billeder. Det var blandt andet derfor, jeg bad dig om at lukke øjnene og danne dig et billede på din indre nethinde tidligere. Og det bliver for eksempel brugt af filmindustrien. Så selvom du og jeg godt ved, at Hitchcock har hyret nogle skuespillere, og det der blod, det overhovedet ikke er rigtigt blod, og det er bare noget violinspil, så bliver vi alligevel bange, når vi ser den der i. Og det er simpelthen fordi, at det går ind og påvirker vores ubevidste sind. At der bliver vi faktisk manipuleret med. Det er også derfor, at vi kan... Når vi så sidder og ser en film, som jeg kunne huske sådan en, der gjorde enormt indtryk på mig, som jeg synes var ret frygtelig, det var Sophie's Choice, hvor hun skal vælge mellem, hvilket af sit børn skal hun beholde. Vi går ind og bliver så berørt over en situation, mens vi nøgternt her med vores præfrontale reflekterende hjerne jo udmærket godt ved, det er en skuespiller, det er ikke sandt, det sker ikke, det er bare en forestillingsting, så bliver vi alligevel påvirket af det. Og måske er du allerede bevidst om det, eller ikke bevidst om det, men også noget helt andet, og det er, at vi får ganske enkelt det, vi fokuserer på. Så hvis jeg beder dig om at lade være med at tænke på en lyserød elefant, og nu jeg siger specifikt, lad være med at tænke på den her lyserøde elefant, så bliver du faktisk nødt til at tænke på den først, før du kan lade være med at tænke den. Så. Rigtig mange af os i det her system, vi lever lidt i sådan en fejlfindingskultur, så hvis vi hele livet er blevet fodret med igennem
at skulle tænke på, at det der er galt, at de fejl, vi har begået. Når du har fået en stil tilbage, så er det de røde mærker. Der bliver ikke sat grønne mærker med alt det, der var særligt godt. Nej, der bliver fremhævet alt det, der er en fejl. Vi bliver konfronteret med alt det, vi ikke kan. Alt det, der ligger spærret for os. Alt det, der begrænser os. Så vil det faktisk lære sig i vores nervesystem, vores ubevidste sind, og rent faktisk gå ind og sabotere os og begrænse os. Og samtidig så ligger der jo et kæmpe kraftcenter i vores ubevidste sind, et potentiale, en styrke uden lige. De fleste af os har oplevet, at vi faktisk har allerede overgået mere, end vi troede. For eksempel, hvis vi står midt i en krise, og du har hørt det før, mødre, der lige pludselig fik kræfter til at løfte en bil, fordi deres barn lå nedenunder. Og jeg ved, at du også har haft hændelser i dit liv, hvor du har skulle igennem noget, der var så svært. Måske så svært, så hvis du havde hørt om det, før du blev kommet igennem det, så ville du have sagt, det magter jeg ikke, det kommer ikke til at ske. Jeg klarer det ikke. Men det gjorde du. Du overvandt dig selv. Så hvorfor er det, vi ikke kan gøre det hele tiden? Og for at forstå, hvad der er, der påvirker os, så er det simpelthen afgørende, at vi bliver mere bevidste om vores egen neurokodning, og det, man kunne kalde vores ubevidste identitet, overbevisninger. Fordi vi kan simpelthen ændre på det, vi ikke kan se. Og nu har jeg prøvet at illustrere det. Jeg har tegnet dig. Det rigtige køn er du blevet der. Jeg har lige forenklet det en lille smule. Men jeg har prøvet her også igen en måde at illustrere på, at vi har et bevidst sind, hvor vi reflekterer og tænker, og et ubevidst sind, som faktisk fungerer som et form for et filter og skaber alle de usynlige syge, altså dit ubevidste sind, som jo styrer din krop også, som skaber dine resultater. Så det, jeg vil bede dig om at lægge mærke til på den her tegning her, det er, at alt, hvad du bevidst tænker, eller forestiller dig, du kunne tænke dig at gøre, det skal igennem dit ubevidste filter. Det er derfor, vi nogle gange godt kan forestille os, ah, jeg går da til chefen i morgen, og så siger jeg, jeg vil have den lønforhøjelse. Men så blev det alligevel i morgen, og så gjorde vi det måske ikke alligevel. De fleste af os, vi tror nemlig på, at vi er rationelt tænkende væsener, der tager reflekterede beslutninger på baggrund af sund fornuft. Og de der følelser, det er sådan nogle, vi bare lige kan skubbe til hjørnet. Jeg er virkelig ked af at fortælle dig det. Faktum er, lige modsat, vi er i høj grad følende mennesker. Vi er styret af vores overlevelsesevne, og vi kan tilfældigvis også tænke. Og det er ret vigtigt at forstå, fordi der er kun én, der er ansvarlig for din vækst, for din succes, for hvor du lander henne. Du kan ikke skabe en succes, du ikke allerede har, uden du vækster og arbejder med dit ubevidste neuroprogrammering. Og løsningen eller hemmeligheden, der accelererer din vækst og succes, det er simpelthen at øge din bevidsthed med vilje. Bliv mere og mere bevidst om, hvad der har ligget i dit ubevidste sind, så du kan tage kontrol af dine tanker og dine følelser. Og faktisk vil du overhovedet ikke lykkes med noget som helst, før både dit bevidste sind og dit ubevidste sind er enige om det. Så vi må altså kende os selv for at flytte os fra A til B. Vi kan ganske enkelt ikke gøre noget ved det, vi ikke kan se. Jeg synes, du skal møde Annelise. Annelise kom med i Den Store Bagedyst 2021, og hendes store ønske var selvfølgelig at gå hele vejen til finalen. Og hun havde også et andet ønske, og det var faktisk at lave en karriere inden for glutenfri baning. Men Annelise var også en lille smule forhindret af nogle ting inde i sig selv. Hun var for eksempel overbevist om, at hun var sindssygt dårlig under tidspres, og vi bliver bare nødt til at sige, når man er på en landsdækkende tv-konkurrence, hvor man skal bage på tid, så er der altså et tidspres. Hun var overbevist om, at hun ville dumpe og fejle og komme nummer chok i det, der hedder den hemmelige udfordring, hvor man bliver præsenteret for en opskrift eller nogle ingredienser, og så skal man selv finde ud af det, uden forudgående forberedelse. Og hun var overbevist om, at det kunne hun bare overhovedet ikke. Og så var Annelise i øvrigt perfektionist og kunne ikke fordrage for kritik. Hun ville gøre rigtig meget for at undgå at få kritik. Og måske kan du godt forestille dig at genkende og indse, at det ikke nødvendigvis skidesmart, hvis man skal med i en stor konkurrence, hvor det gælder om at være den bedste. Man skal være i stand til at kunne tage imod kritik, både det, der er behageligt og det, der ikke er behageligt. Hvordan det gik Annelise senere, og hvad vi gjorde, det fortæller jeg dig om lige om lidt. Fordi allerførst så vil jeg nemlig præsentere dig for
Det er næste trin. For du ved nu, at din neuroprogrammering er faktisk sindssygt vigtig. Det skal matche dit mål, ellers kommer du simpelthen ikke i mål. Det næste trin er, som jeg vil præsentere dig for, det er, at lad os dog udnytte vores hjernes naturlige ønske om tryghed for at vokse. Hvorfor skulle vi ikke gøre det? Se, jeg har fortalt dig en lille smule om hjernesystem 1 og 2. Dit ubevidste sind har et primært fokus. Og det er, at vi overlever. Det er at sørge for artens beståen og din overlevelse. Og derfor er det sindssygt smart. Hvis man skal overleve, så er det smart, at man bevæger sig i trygge rammer. Trygge stier. Og når jeg siger det på den måde, så mener jeg faktisk både fysiske omgivelser, men jeg mener også ind i vores hjerne. Man taler nogle gange om tredje stier i hjernen, det har du måske hørt om før. Men derfor har vi vaner. Fordi at det føles trygt og rart og godt, så ved vi ligesom, hvad vi har at navigere indenfor. Men der ligger altså kæmpe potentiale i det. Vi har vaner med vores adfærd. Rygning er jo et sådan et eksempel, der tit kommer frem, ikke? Vi har tankevaner, vi har følelsesvaner, emotionelle vaner. Det er blot adfærds- og tankemønstre, så vi har gentaget nok gange til, at det er nemmere at gøre dem, end at lade være. Og vaner og neuroprogrammering hænger jo så meget sammen, det kan du godt gennemskue. Så jeg prøver at tænke på, for hver gang du siger sådan noget med, jamen jeg er jo sådan en der, eller jeg kan ikke, eller jeg er ikke. Du definerer dig selv ud fra sådan en ret fast definition. Og videnskabsfolk har målt, at vi har så cirka et sted mellem 60.000 og 80.000 tanker om dagen, og et sted mellem 80-90% af dem, læg mærke til, det svarer overens med hjernesystem 1 og 2, er præcis de samme, som vi havde i går. Så vi er også enige om, at når vi bare gentager det samme, som vi altid har gjort, så får vi det samme resultat, som vi plejer. Ikke sandt? Så hvis vi vil have nye resultater, skal vi altså gøre, tænke, føle, handle anderledes. Ikke sandt? Så derfor er det, der er interessant, det er, at vi kan bruge vores vaner. Når vi opbygger nye vaner, der gavner os, der bringer os frem for at trække os tilbage, så kan vi ændre vores liv. Hvad hvis vi kortlagde en typisk dag i dit liv? Hvilke vaner har du? Og hvilke vaner bringer dig frem, op til det, du gerne vil? Hvilke vaner fastholder dig i noget, der begrænser dig? Så hvilke vaner er du mon bevidst om? Og hvilke er du ikke bevidst om? Mennesker, der har succes, har det, fordi de har vaner, der giver dem succes. Mennesker, der har succes, er fordi de gør noget af det, som alle dem, der ikke har succes, ikke vil, eller ikke gør, eller ikke orker, eller ikke tør. Så når vi ikke lykkes, så er det typisk, fordi vi har vane, mønstre, tanker, følelsesmønstre, adfærdsmønstre, som fastholder os eller begrænser os. Se, hvis man nu for eksempel gerne vil tabe sig, og jeg påstår, at der er ikke et menneske i Danmark, der ikke ved, hvad der skal til for at tabe sig. Jeg påstår også, at hvis det at tabe sig alene handler om, at blot at ændre en ydre vane, så havde vi ingen problemer. Men udfordringen opstår jo i, at vi faktisk skal ind i vores ubevidste sind og opdage, hvad der virkelig står i vejen af overbevisninger og mønstre. Og det er først, når vi har afdækket det, at vi kan skabe en nemmere og ny opbyggende og måske grænsebrydende vane, der rent faktisk gør os ustoppelige, frem for at den tidligere har begrænset os. Så derfor er det så afgørende at vide præcis, hvad det er, der begrænser os. Dine vaner er bare en fysisk manifestation af dine tanker og følelsesmæssige mønstre. Så vil du ændre dit liv, så lav nye vaner. Og de fleste, der går i gang med det her, de begår den fejl, og det synes jeg, du skal lade være med, at de forsøger sig med en eller to ting, og kun i kort tid. De er simpelthen ikke opmærksom på, at hovedårsagen, som jo ligger i det ubevidste, at den ligger der. Og at når det ikke virker, ja, så begynder de enten med at brejde sig selv, eller også så er det metoden, der er forkert, det virker ikke. Og så går de tilbage til at gøre det, de plejer. Og ergo, det kan du godt regne ud, så er de overhovedet ikke kommet nogen vegne. Se, nu vil jeg gerne have, at du skal møde Jens. Jens er HR-direktør i en stor dansk virksomhed. Og han havde et stort ønske om,
at blive betragtet som, at afdelingen, at HR som generelt blev betragtet som værende en vigtig strategisk partner for topledelsen, både bestyrelsen og CEO, og ikke mindst kollegerne i de andre afdelinger. Og han var også godt klar over, at han havde brug for at få noget mere gennemslagskraft, både opad for at få komme igennem med de her strategiske tiltag, som HR kunne være, og også over for sit eget team. Så da jeg møder Jens, der er han frustreret, fordi han vil gerne avancere. Han godt tænke sig at komme op og frem i karrieren, men han er også frustreret over at føle, at den der HR-afdeling primært bliver brugt som en stabsfunktion, som et serviceorgan, mere end en strategisk partner, fordi han ved, at det simpelthen er muligt og kan løfte hele virksomheden og indtjeningen, når de gør det. Han har forhindringen, det her med, at HR bliver set som en stab og ikke som en strategisk partner. Han er frustreret over, at teamets kompetencer faktisk går til spil, fordi han har ansat nogle dygtige mennesker. Han er også lidt frustreret over, hvordan han kan hjælpe teamet til at se sig selv som værende strategisk og ikke bare fungere reaktivt, at når nogen ringer og siger, nu skal jeg bruge en stillingsopslag, eller kan jeg lige få dig ind til en samtale, eller hvad det nu er. Men at teamet faktisk ender at være mere proaktiv og gå ud og blive en endnu bedre hjælp for afdelingerne. Og samtidig så har Jens også, han er også lidt begrænset den der med et nej. Fordi han har faktisk ikke lyst til at være den irriterende, fortæller han mig, der sådan hele tiden går og skubber til ledelsen. Han er faktisk bange for at få det der nej, viser det sig. Han er faktisk bange for at få afvisningen. Og det viser sig, da vi dykker lidt længere ned i det, det er, at han har en ubevidst overbevisning om, at hvis han får et nej til det her, så bliver han nødt til at søge et nyt job. Se. Det er sikkert, at du godt kan se, og jeg kan se, det behøver man jo slet ikke. Men det var noget af det, der ubevidst lå og begrænsede Jens. Og vi kommer lige tilbage til ham. Fordi først vil jeg gerne lige vise dig, hvad er den tredje novo-strategi, som jeg vil anbefale dig at arbejde på. Det er, lad os lige lave en recap. Du ved nu, at din novo-programmering helst skal matche dit mål, så er det langt nemmere at komme i mål, fordi så er det ligesom den vej, vi er. Du kan udnytte, du kan skabe nogle vaner, der bygger dig op, frem for at trække dig ned. Og nu vil jeg invitere dig ind i noget, som jeg synes jo er den ultimative hemmelige ingrediens. Og det er, og jeg vil faktisk gerne advare, at det her det er altså kun for dig, der virkelig vil. Det er fordi, den her type tankegang, jeg nu beder dig om at tappe ind i, den ligger helt utrolig langt fra vores normale tankegang. Nummer 3 succes neurostrategi, det er, at vende vanskeligheder til vinding. Og vi lever, som jeg nævnte før, i en fejlkultur, fejlfindingskultur, en mangelkultur. Vi fokuserer tit på det, vi mangler, det vi ikke vil have. Du drømmer ikke om, hvor mange mennesker, når jeg spørger, hvad du vil have, så fortæller de mig, hvad de ikke vil have. Men vi mennesker har samtidig også et meget stort ønske om at vokse og lære at udvikle os. Bare tænk på det lille barn, der prøver at gå, og som uanset hvor mange gange det vælter, rejser sig og fortsætter og fortsætter og fortsætter fuldstændig målrettet, uden at bukke under og give op. Det er fuldstændig ustoppeligt. Og den drift kan vi godt bruge. Vi har også lært som voksne at tænke, det lærer vi allerede tidligt som børn, i rigtigt og forkert. Vi har lært at tænke i dårlige og forkerte resultater. Problemet er bare, når du tænker på alle dine dårlige resultater, det kunne være det karriere, det job, du ikke fik, som du virkelig ønskede dig, det var den lønforhøjelse, som du bad om, du ikke fik, det kunne være den kæreste, du ikke fik, det kan være nogle mål, nogle kopier, du ikke fik indfriet, det kan være den kamp, du spillede, du tabte, det kan være, du føler, du aldrig vinder noget, det kan være kommunikationen med din ægtefælle er noget magtværk, eller du skuffede dit barn i går, eller din chef eller din medarbejder. Men når du tænker på alt det, hvordan har du det så? Ikke særlig godt, vel? De fleste af os vil nemlig gerne være fri for vanskeligheder, problemer og konflikter. Men konflikter er en uundgåelig del af vores liv. Vi oplever konflikter, vanskeligheder, problemer, udfordringer på flere niveauer hver evigt eneste dag. Så nu stiller jeg dig spørgsmålet. Hvorfor kæmpe imod noget, som er en uundgåelig del af vores liv? Og jeg ved, at du ved.
når vi ser det fra et helikopterperspektiv, at kriser og problemer er jo faktisk en af de største kilder til vækst og udvikling. Hvis vi ikke havde frosset dengang, vi sad i hulen, havde vi jo ikke opfundet ild og tøj. Hvis folk ikke var slidt ned af at slæbe på vand og råvarer, så havde vi ikke opfundet hjulet og kernen. Energikriser er med til at gøre, at vi skal opfinde nye måder at skabe energi. Krig betyder ofte, uanset hvor tragisk krig også er, men det betyder meget ofte også nye måder at anskue internationalt samarbejde og nye måder at tænke forsyninger, mad og sikkerhed osv. osv. Og jeg ved, at du har haft personlige udfordringer i dit liv, som i garanti har gjort, at du er vokset. Du har høstet erfaringer, du kan bruge senere. Og jeg ved også, at du med garanti har masser af muligheder, som du har efterladt, uden at udnytte det potentiale, der var. Jeg har haft masser af udfordringer. Jeg har haft masser af interne begrænsninger. Kilde til utrolig meget tvivl om mig selv, sorger og skuffelser. Men det, jeg har opdaget nu, det er jo, at alt det, det i virkeligheden bare er muligheder. Så det betyder, at jeg nu aldrig misser en chance for at vende en vanskelighed, en tvivl, et nederlag, et problem til en styrke i mit liv. Og det er faktisk fuldstændig uvurderligt at med til, at jeg har brudt nogle grænser, jeg aldrig troede var muligt. Og det betyder faktisk, at de mennesker, jeg arbejder med, de er blevet verdensmestre i at håndtere de ydre udfordringer. Og ændre udfordringer og vende alt det til vinding for dem selv i virkeligheden. Så, og et eksempel på det, det kunne faktisk være Oliver her. Han er professionel golfspiller, og han har et stort ønske om at spille på det, der hedder Europaturen. Oliver og jeg, vi har, mens jeg indtaler det her, faktisk kun arbejdet sammen i ganske få måneder. Hvis man skal spille på Europaturen, så gør man det typisk ved at spille en masse andre professionelle turneringer, hvor man samler point sammen, så man kan få nok til at blive inviteret med og kvalificere sig. Olivers forhindringer dengang vi mødte hinanden, det var, at han faktisk fik en masse tvivlstanker, især når ligesom han skulle til at slå til bolden, og selvfølgelig især i konkurrencesituationer, de her turneringer, som er sindssygt vigtige for ham, hvis han skal indfri sit karrieremål. Og det gjorde, at han spillede sig selv dårligere. Det gør det mest, når vi tvivler på os selv, så har det tendens til at lære sig til dårlige resultater. Han havde også en anden, og det var, at han blev forstyrret måske, at der var nogle irriterende mennesker, han spillede sammen med, eller nogle omgivelser og et eller andet. Det vil sige, at han blev forstyrret i sit flow, han blev forstyrret i sin koncentration. Og så, fordi han jo et eller andet sted stadig havde et stykke vej at gå, og på den her rangliste, så kræver det, at der bliver spillet rigtig mange turneringer. Se, lad mig lige fortælle lidt om, hvad der egentlig sker, også i Oliver. Når vi føler, vi kæmper med noget, så er der altid en konflikt mellem vores bevidste sind, som måske gerne vil i den her retning. Det er det, du forestiller dig, du gerne vil. Men hvis du ikke er i mål endnu, så er det, fordi der er en konflikt her. Det kan være, der også er nogle kompetencer og skills, du ikke har lært endnu. Men altså, det kunne jo for eksempel være, som jeg var inde på før, det kunne være slankekuren, ikke sandt? Jeg ved godt, jeg var herhen. Jeg har læst af bøgerne, jeg ved udmærket, hvad der skal til. Hvad der så gør, at vi ikke ændrer de vaner, vi ikke ændrer den livsstil, vi ikke dropper de usunde fødevarer eller begynder at motionere med. Det er fordi, der er en indre konflikt. Det kunne også godt være, at man som ryger, hvis jeg gerne ville holde op med at ryge, nu ryger jeg ikke, så det er ret nemt, det behøver jeg ikke at holde op med. Men for dem, der gerne vil, de har alle argumenterne for, at de gerne vil holde op med at ryge, men alligevel så gør de det ikke. Så det rationelle sind har alle de fornuftige argumenter for at holde op med at ryge, men det ubevidste sind holder os tilbage. Så med andre ord, hvis du ikke har både dit bevidste og ubevidste sind med, så kommer du simpelthen ikke i mål med det, du gerne vil. Den her neuroprogrammering på bevidst plan og ubevidst plan skal være alignet, for at vi kommer i mål. Jeg tror godt, du selv kan se, hvor stor en forskel det vil gøre. Fordi forestil dig selv, at du ikke havde nogen form for modstand eller neuroprogrammering, der holdt dig tilbage. Altså hvis der intet holdt dig tilbage, hvis du ikke kunne fejle på nogen som helst måde, hvad ville du så gøre? Godt. Det du ved nu, det er, at din neuroprogrammering afgør alle dine resultater. Du ved også, at du kan vende vanskeligheder til vinding med den rette mentale formel. Og at du har også lært nu, at for at gå til et højere niveau af succes, så bliver du nødt til at have nogle andre neurostrategier, en ny neuroprogrammering i forhold til der, hvor du er. For du er der,
hvor du er programmeret til. Så hvis du skal flytte dig, så er det en ny programmering. Lad os komme tilbage til Oliver, professionel golfspiller. Han har allerede opnået, og det gjorde han faktisk rigtig hurtigt, at få kontrol over sit flow. Når man spiller golf, så bruger man måske 4 eller 5 timer på en runde. Reelt bruger man måske 3 minutter på hele den runde på at ramme bolden. I mellemtiden, så kan man tænke sig rigtig godt om, og der kan du godt gennemskue, der kan der snige sig helt utrolig mange tvivlstanker, manglende fokus, alt muligt mentalt skrald, der kan snige sig ind. Derfor er flow-tilstanden, eller det at være i zonen, som det også hedder, sindssygt vigtigt, når man skal præstere, og det er faktisk ligegyldigt, om det er golf eller det er noget andet, men det her med at kunne aktivt sætte sig ind i den flow-tilstand, er en vital del af blandt andet en golfspillers kompetencer. Og det er noget af det, som Oliver lærte ret hurtigt. Han har også lært, at uanset hvordan han spiller, uanset hvem han spiller med, uanset hvordan vejret er, eller nogen andre omstændigheder, så vælger han, at han tager et aktivt valg om at nyde hver runde. Og det vil sige, at hans job er jo blevet langt sjovere, fordi hver dag han går på arbejde, så har han det faktisk sjovt. Som du også kan høre, så har han jo altså lært at være mere upåvirket af omgivelserne. Det betyder, at han koncentrerer sig, og han spiller selvfølgelig bedre end før, og går nogle gode runder. Så det er skønt, og jeg glæder mig til at samarbejde videre med Oliver og følge hans færd på vej til Europa-touren. Og hvad med Annelise? Vi arbejdede sammen, vi startede med at arbejde sammen, da hun skulle begynde på optagelserne til en stor bagdyst, og hun gik, som hun ønskede, hele vejen til finalen. Og efterfølgende vandt hun en stor nytårsbagedyst sammen med en mand, der hedder Frederik Havn, på trods af, at de i sidste øjeblik, jeg tror nærmest en halv time før de begyndte optagelserne, kom ind ud i noget turbulens, der gjorde, at alle de planer, de havde, alt det, de havde forestillet sig, de skulle lave, det blev smidt på gulvet og skulle bygges op igen, og de vandt alligevel. Så Annelise, hun har så lært at være fuldstændig rolig i konkurrencesituationer, og være helt kølig. Hun har lært at håndtere, fordi når man er i den store bagdyst, så er man også en offentlig person, der får hate mail og den slags. Hun har lært at håndtere det på et niveau, hvor hun kan ignorere det fuldstændig. Og så har hun jo skabt sig en ny karriere, som hun ønskede sig, med at bage og undervise andre i at bage. Og noget af det, de her succeselementer, som både Annelise og Oliver, og du vil du opleve lige om lidt, vil fortælle om, hvordan Jens har oplevet det, handlede om jo, at vi har arbejdet med at ændre deres neuroprogrammering. De har selv lært, hvordan de gør det nu, så de kan tage kontrol og fortsætte med at bruge metoden til at overgå sig selv igen og igen. Og i de her 7 elementer lærer du altså bryde dine egne grænser for at skabe ubetinget succes. Arbejde med at stoppe og kæmpe imod det, som ikke nytter, men i stedet radikalt optimere din mentale kompetence. I dit arbejdsliv, i præstationer, i det, du gerne vil performe i, der lærer jeg dig, jeg lærer mennesker at lykkes og blive endnu bedre til det, de allerede er gode til. Så jeg lærer dig altså, hvordan du ultimativt kan bruge dine tanker, dine følelser, aktivt til at samarbejde med dig, så det føles som om, at det er en løfteraket i dit liv til næste niveau. Og jeg kan også garantere dig for, at når du har lært det, så vil du ønske, du havde lært det længe før. De mennesker, jeg arbejder med, de har forskellige præferencer. Nogle arbejder jeg en til en med, og andre de foretrækker at følge mit online program Ustoppelig med lidt sparring coaching på sidelinjen fra mig. Det er lidt forskelligt. Det kommer an på, hvilken type person man er. Lad os lige se på Jens, som jo er HR-direktør. Han er faktisk fået både en forfremmelse, men også nu oplever, han lærte at håndtere situationen på en måde, sådan så, at han nu er blevet en tæt strategisk partner med topledelsen. Han har også lært at coache og arbejde med sit team, sådan så de har ændret deres mindset omkring, hvordan de selv samarbejder med deres kolleger. Og det betyder, at teamet performer altså markant bedre og bliver nu brugt som en vigtig sparringspartner af afdelingerne på HR-siden,
hvilket faktisk kan ses på bundlinjen. Samtidig har det også gjort, at fordi den her sparring er blevet tættere og bedre, at man nu laver en bedre talentudvikling, der foregår in-house og ikke længere behøver at hyre konsulenter ind for at lave talentudviklingen i virksomheden. Så det her har været en fantastisk succes, ikke bare for Jens personligt, men for hans team og for virksomheden som helhed. Og nu har du mødt både nytårsbagedyst vinder Annelise, der har indfriet sin drøm på landsdækkende tv og brugt det som en sprængbræt til en ny karriere. Du har mødt HR-direktør Jens, der længe havde kæmpet for at løfte både anseelsen og værdien af sin afdeling og selv i øvrigt føle, at han selv tilførte mere værdi. Du har mødt Oliver, der er professionel golfspiller, der for at indfri sin drøm bliver nødt til at gøre det bedre og bedre end andre dygtige golfspillere, og som nu har ændre sin måde at bruge sine tanker på og sine følelser på for at avancere mere og mere. Og fælles for dem er, at de faktisk har lært det, som måske kun 1% nogensinde lærer. For de har lært, ikke kun hvordan man mestrer deres mindset, men hele deres neuroprogrammering bag at skabe en succes, og hvordan de fortsætter med at udvikle for at skabe den her kontinuerlige vækst. De har også lært kunsten at håndtere tvivl, begrænsninger, vanskeligheder og udfordringer, til at bygge sig op, frem for at trække sig ned, og for at og forhindre, eller påvirke, eller lade sig irritere. Og så har de altså også lært kunsten i at træffe valg og beslutninger, der placerer dem i top 1%. Og det tænker jeg, siden du er her, det kunne du godt tænke dig også, ikke sandt? At gå fra at være god, for det er jeg sikker på, at du er, til at være ekstraordinær. Så tænk lige på det der mål, eller den der målsætning, som du havde her i starten. Og mærk lige efter, hvor meget den betyder for dig. Hvor meget vil det give dig at lykkes med det? At føle dig succesrig? At vide, at du gjorde det? Og hvis du er typen, der er ambitiøs, så har du sikkert flere ønsker, drømme og målsætninger. Du er sikkert også interesseret i at nå dem, mens du har dig selv med på sådan en autentisk måde. At du nyder det. Føler dig stolt og succesrig og ustoppelig. Og jeg ønsker for dig, at du lever et liv, så du engang kan se tilbage på og glæde dig over de valg, du traf, at du var modig, at du udforskede mulighederne, at dit valg om, hvad du gjorde, det også har givet dig fuldt udbytte af livet. Så du kan se tilbage på det som ældre og sige, fedt, jeg gjorde det. Du kan selvfølgelig også vælge at spilde tiden med at drømme, men vil du så ikke bare kigge tilbage og ærger dig? Jeg ved, jeg vil. Og uden at kende dit præcise mål, så kan jeg bare sige, at jeg er 100% overbevist om, at du også har en instinktiv drift for at overgå dig selv. For at lære at udvikle dig, både personligt og skabe ekstraordinær succes professionelt. Ikke sandt? Jeg ved også, at du kender til skuffelser. Fuldstændig som Annelise og Jens og Oliver gør, og jeg gør. Men spørg dig selv lige en gang. Hvor er du om 1 år, hvis du ikke gør noget andet, end det du gør i dag? Hvor vil du så være? De fleste vil sige samme sted. Men det er en fejl, så vi faktisk sætter os selv 1 år tilbage. Nogle mennesker har tendens til at møde modgang, fiasko, og indsatsen ikke lykkes. Så er det tendens til at give op, blive mismodige, og tænker, så kan det også være lige meget. Måske gør du også det på nogle ting. Nok ikke altid, men på noget. Så tænk lige over, hvor mange uindfriede ønsker og drømme og mål, du har haft gennem tiden. Skuffelser over egen formål. Eller mangel på samme måske endda. Du har måske sat dig selv op til noget, og så endte du bare med at skuffe dig selv. Og måske er dig, sidder du nu og tænker på, hvad den seneste mund var. Så bare for et øjeblik, så vil jeg bede dig at overveje, hvad har det kostet dig? Hvad har det kostet dig, at du ikke har vidst det, du ved nu? Og så efter den her masterclass ikke har mestret det i fremtiden? Hvad ville det have kostet Annelise? Ikke at få hjælp til at få styr på nerverne og bekymringen og roen? Hvad har det kostet Jens at fortsætte med at være frustreret over at ikke at være den strategiske partner og øge sin værdi og få sin forfremmelse? Hvad koster det Oliver, hvis han ikke får arbejdet med sit mentale spil? Og så bare forestil dig, hvor nemt det ville være, hvis det du indtil nu har set som problemet slet ikke er problemet. Hvad hvis nu løsningen lå et helt andet sted?
Så hvis du også vil lære formen, der gør dig ustoppelig. Hvis du også vil skabe ekstraordinære resultater. Så handler det om at kende dig selv bedre. Bevidsthed er absolut key. Og en god nyhed er, at det kan trænes. Og jo mere nysgerrig du er på dit ubevidste sind, jo længere kan du nå. Så nu har du et valg. Du kan starte i dag og være den forandring, du ønsker i dag. At få det mest ud af livet. Eller du kan gøre ingenting. Og jeg har altså været i den her branche længe nok til at fortælle dig, at der er garanti for, at hvis du ingenting gør, så sker der ingenting anderledes. Du kan spilde tiden, eller du kan skabe forandring. Så jeg ved også godt, at 70% af dem, der ser det her, vil muligvis, uanset om de tager noter og er begejstrede nu, så vil de bare gå videre lige om et øjeblik og fortsætte med at ændre ingenting, og så undre sig over, hvorfor de igen begår de samme fejl. Eller hvorfor der hele tiden dukker noget op i omgivelserne, der begrænser dem. Så i virkeligheden, så taler jeg til dig. Der er en del af de 30%, der gerne vil tage ejerskab for dig selv. Der gerne vil mærke det ekstraordinære. Der vil virkelig gerne vil mærke den stolthed og begejstring og livsglæde. Og som er klar til, det smitter. Som rent faktisk gerne vil nyde og skabe. Og hvis ikke du har tænkt dig det, så fint, så bare tænd for Netflix eller sådan noget. Men hvis du er typen, der respekterer dig selv nok, har luret, at du enten gør det her liv fantastisk, eller du gør det til en kamp, og du vælger at gøre det fantastisk, hvor der er læring og nydelse og indsigter på et højere niveau, så tænker jeg, at det er derfor, du er her. Og alene det, du er her, så siger mig også, at du er den, der gerne vil tage ansvar og tage action og komme i gang med at skabe de der positive forandringer nu. Og med det sagt, så er vi kommet til vejs ende, og jeg vil bare sige, at hvis der er bare en af de her ting, som du har lært i dag, som du er lidt mere nysgerrig på, så vil du få værdi ud at tage en samtale med mig. Selv hvis du sidder en lille smule i tvivl, så book den der samtale alligevel, så finder vi ud af, om jeg kan hjælpe dig hen imod de dybeste, til endnu bedre resultater, til at blive blandt de 1% i det område, der er lige præcis det vigtigste for dig lige nu. Og måske kan vi finde ud af, hvad den rette neurostrategi, den rette neuroprogrammering er for dig. Det er vigtigt for mig, at vi er det rette match, hvis vi skal arbejde sammen. For jeg arbejder kun med ambitiøse mennesker, der har indset, at udvikling er vejen frem. Og det er slut med at være ubevidst og lade sig selv sabotere i livet. Og med det vil jeg bare sige, have en rigtig skøn dag.